Jeg kom til Esbjerg som 12-årig ind og spille U13. Havde tidligere spillet i en samarbejdsklub, der hedder Tarp. Og da jeg var helt ung, en samarbejdsklub, som hed Andrup. Og ja, skulle ind til FB for at prøve mig selv af på et mere seriøst plan, end det har været tilfældet tidligere. Så derfor valgte jeg at tage derind som som U13-spiller, og har jo spillet der lige siden, at jeg var helt lille. Jeg kan huske, at jeg lige startede i gymnasiet og bliver kaldt til træning med førstehold, egentlig bare for at skulle agere ekstra spiller, og derfor blev jeg prøvet af. Og så gik der ikke lang tid før, at jeg havde gjort det godt og vist mig godt frem til, at jeg lige pludselig stod inde på Blue World Arena som 16-årig og fik mine første minutter, så det var helt vildt fedt, og det gik jo mega stærkt allerede som 16-årig, blev rykket op i truppen og kom op i det helt professionelle plan, hvor der var en masse ældre spillere og kom ind i sin omklædningsrum. Det var mega fedt oplevelse. Vi møder dem i første division, da vi spiller, og de rykker op, og vi ikke gør. Og allerede der var det jo noget mega attraktivt fodbold, de spiller, og det var jo allerede et sted, hvor de var på vej hen mod noget rigtig godt, og de har fået ført det endnu mere ud i livet. Så det er klart, når en klub som Silkeborg med det koncept, de spiller med, og den måde, det hele det kører på, så er det jo altid attraktivt at komme til et sted, hvor de små de ligesom spiller med mod de helt store, og har jo bevist, at de sagtens kan være med. Jeg synes, for mig var det rigtige tidspunkt nu at komme afsted på, i og med, at ja, SIF de havde en vedholdende interesse og havde haft det i længere tid. Og så synes jeg, at det der med, at klubben virkelig er et godt sted, i og med, at der er mange unge spillere, samtidig med, at der er nogle ældre, som hjælper til, og truppen fungerer helt vildt godt, og det er noget mega god fodbold, som de spiller, og synes også, at fodbolden passer godt på mig. Og man kan mærke den stabilitet, der er i spillet. Nu sker det, altså alle hold kan jo misse en kamp og en chance, men der er et klart koncept på, hvordan tingene skal gøres, og det er mega attraktivt også for mig at komme ind som ny, at man ligesom har nogle rammer for, hvordan det hele det skal fungere. Mega fedt at komme ind, mega fed gruppe, mega fede mennesker, lige fra truppen til de folk, der sidder på kontoret. Man har følt sig velkommen fra dag 1, så det har været en mega fed oplevelse at komme op. Nu er det også første gang, jeg er ude og prøve noget andet end Esbjerg, så det har været en mega fed oplevelse at komme ud. Og man føler allerede, at man har været her meget længere tid, end man har, fordi folk er så gode til at tage imod en. Og det er stille og roligt, samtidig med, at der bliver arbejdet hårdt. Man kan mærke, at det er en spillestil, der virker, og man kan også se, at når man får det til at køre, så giver det virkelig på det. Så det er mega spændende at lære en helt ny spillestil at kende, og man kan mærke, at der er en klar måde på, hvordan Kent og de andre de vil gøre det på. Så det er mega fedt. Personligt håber jeg, at der kan komme endnu flere indhop og måske nogle startpladser, men i hvert fald bevise mig og bevise, at jeg er god nok til at spille. Og for holdet, så er det klart, at vi har en mulig pokalfinale, der ligger og venter, og det er der vores ambitioner at komme i finalen og i sidste ende vinde det. Og det er jo klart, nu er der et top 6 race, som er i gang, og det er også klart vores ambitioner at ende i den top 6 og gøre gode figurer der. Og ja, spille godt. Jamen, en træner, der forlanger meget af folk og har sin klare måde at gøre det på. Og det er klart, det er jo noget andet, end man er vant til med nye træner, og sådan er det altid. Så man skal også lige lære, hvordan han vil have det, og den måde, det hele det kører på. Det er mega fedt, den måde, de gør det på, så mega positivt. Jamen, nu har jeg jo i den sidste lange stykke tid kun set den på tv, men det er jo klart, at det er jo et hold, som er boldbesiddende, ligesom os, og også vant til at spille på kunst, og det går hurtigt, når de spiller, kan man se, så det bliver en anderledes opgave, end man er vant til, men det bliver mega fedt at prøve af, også på det niveau, for de har jo vist, at de også kan spille med mod de helt store, så jeg er sikker på, at det bliver en fed opgave. Det er jo lidt noget andet, end man er vant til, at der lige er sådan en pokalkamp midt i det hele, men det er mega fedt, så den skal vi selvfølgelig ud og have fingrene i.